Donald Trump torna alla carica e alla vigilia del viaggio del vicepresidente J.D. Vance ribadisce: dobbiamo prenderci l'isola. La Groenlandia, dice Trump, ci serve, una questione di interesse nazionale. Trump insiste: prenderemo la Groenlandia. We need Greenland for national security purposes. Vi vil ikke være danskere, vi vil ikke være amerikanere, vi vil selvfølgelig være grønlændere. I think we're going to get it. One way or the other, we're going to get it. We have a lot of our favorite players, cruising around the coast, and we have to be careful. The routes are, very direct to Asia, to Russia, and you have ships all over the place, and we have to have protection. So we're going to have to make a deal on that, and Denmark is not able to do it. Der er et helt uacceptabelt pres, både på Grønland og de grønlandske politikere og den grønlandske befolkning, men det er det også på Danmark og dermed hele kongeriget. We need Greenland for international security.